Godmorgen, og lige nu der befinder vi os i Korinth på Spanget, og vi er ved at grave en linje hen til Korinth Landbrugsskole lige nu. Og der er vi simpelthen nødt til at pille nogle sjavser op på vejen her ud for nummer 2A og 2B. Og vi starter lige herhenne. Umiddelbart så kan jeg først se, at de begynder cirka her. Så indkørslen her, den er altså sprunget over. Men her sådan cirka starter de her. Og så går de altså hele vejen herhen af. Vi er begyndt at pille dem op herhen i den anden ende. Og ja, der er jo en 5-7 rækker her. Ja, og de starter sådan cirka her, hvor indkørslen den begynder her ud for nummer 2B. Ja, godt. Og så har vi lige en faxekon der til mig. Yes. Og der er Mads, han er i gang.